Det var en dejlig fornyelse. Hun var jo faktisk, da jeg traf hende, og det var en af de skuespillere, jeg kom nærmere end mange af de andre, fordi jeg brugte hende på forlaget, som hvor løbende skulle ende til en stor lodtræk, det foregår en konkurrence osv., og snakkede meget med hende, og hun var jo en dejlig, umiddelbar. Og hun havde jo netop altså denne åbenhed og denne varme og denne naturlighed, som var meget tiltalende, og jeg kan roligt sige, at far ville have været meget begejstret for hende.